Der var solskin og masser af glade børn i byhaven i fredags. Anledningen var børnenes grønne løb, hvor børnehaver i hele Ishøj arbejder med emnet sund mad og motion. Miriam, vi er jo på vej et sted hen med alle de her børn. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal over i byhaven. Og hvad er det? Vi skal i byhaven. Er det godt? Men det er også en lidt speciel anledning, vi skal afsted i. Ja, det er børnenes grønne løb, som tandplejen har arrangeret i samarbejde med institutionerne. Nu, der er jo en masse på styr her, når I skal afsted med børnene. Er det svært sådan, at få dem afsted på én gang og sådan noget? Ja, men vi har ikke alle børnene med. Vi har 15 børn fra, som har gået til gymnastik på Viborg Skole. Og resten tager afsted. Men alligevel er det mange børn, der skal have tøj på og sidde og vente og sådan noget. Det må jo være noget af et projekt, der går i gang med. Ja, men det gør vi i god tid, så hverken børnene eller de voksne bliver stresset af det. Okay. Så hvad er formålet med det her grønne løb? Det er noget med, at vi har kørt sådan cirka 1-2 uger med sådan noget sund mad og sådan et projekt, hvor vi lærer børnene sådan nogle sunde vaner. Jana, det er jo en større udskænkning, det her. Ja, men det er fordi, når man laver alt det motion, så bliver man jo så tørstig. Og når man er tørstig, skal man have vand. Det er det, der slukker bedst. Og det er jo noget af en tradition for jer. Hvor lang tid har I egentlig lavet det her? Jeg tror, det er 10. år. Vi har faktisk jubilæum i år. Det er 10. år. Men det er så ikke altid, I er så heldige med vejret som i dag? Nej, sidste år var det meget vådt. Men vi lavede det alligevel, og så var der jo bare regndans, der blev danset. Det der så sidder man ikke lige ned og spiser sin madpakke bagefter, men ellers så går det alligevel. Har du noget indtryk af, hvad betyder sådan et arrangement her for børnene? Altså, i hele ugen op til det her har børnene jo arbejdet med sundhed i institutionerne. De har fået sund mad, og de har lavet en hel masse ting. Noget motion og sådan nogle sjove aktiviteter. Forældrene er blevet inddraget i det. Vi har snakket om sunde madpakker og sådan nogle ting. Ikke? Så et eller andet sted, så tror jeg da, at de får noget ud af det. Der bliver fokuseret meget på sundhed for hele kroppen. Ikke? Altså både mad og motion og glæde. Hvordan har børnenes sundhed det nu? Altså, I har jo normalt arbejdet med tandsundhed, men I kan jo også godt se generelt på børns sundhed. Men tandsundheden også, hvordan har den det i så? Altså børnenes tænder ser fine ud. Altså de fleste børn har fine tænder. Der er selvfølgelig nogen, hvor der er lidt, der skal laves, ikke? Men de fleste af børnene har fine tænder. Det vi ser lige nu er et problem med stigende problem med saftevand og sodavand, ikke? Og så er der også mange børn, som ikke får motion nok. De bliver simpelthen bragt for meget. De skal ud og bruge deres ben noget mere. Og det er så også formålet med det her? Ja. Men det er jo lidt, hvad skal man sige, folks livsstil, også I skal ind og påvirke. Kan I overhovedet det? Vi prøver at gøre, hvad vi kan i hvert fald. Sådan i det daglige, med sådan nogle små hints en gang imellem. Så regner vi med, at vi kan forandre lidt. Det er jo ikke kun os. Det er jo alle voksne omkring børnene, ikke? Og det er vel også noget med, at det spreder sig som ringe. Altså, I inspirerer nogen til noget, og så kan det være, at de finder på noget andet. Ja, det håber vi på i hvert fald. Godt, men i hvert fald ser det ud til, at det er mor, børnene og de voksne i dag. Ja, vi har det hyggeligt. Ja. Velbekomme.